Yeah. Yo, du ved hvad vi rapper. Så står han og snakker om de pirater. Yo, jeg ved han har de klamme skud, men min pik er så stor, du kan bruge den til at gå planken ud. Yeah, så fuck det hele. Yo, homie, du må spænde din sikkerhedssele. Yeah, hvad sker der? Yo, du er ikke skudt tæt, men jeg tager den stadig over på det suspekt. Yo, du ved godt, at jeg kommer flere det. Homie, du ved godt, at der skal mere til. Yo, du ved, jeg hænger ud på bryggen. Yo, hvor meget respekt for mig, når man vender publikum ryggen. Yeah, hvad sker der? Jeg er glad med det. Yo, jeg er slet ikke nede med ham der den fede næppe. Yo, du ved, at jeg gør knippen. Yeah, han snakker om en legeplads, hans rap er lige på vippen. Yeah, så fuck det, han rapper om de slow ting. For legeplads, hans kast kalder mig for gyngehovding. Yeah, så det går. Yo, du ved godt, det er noget flow, jeg fucking slår. Yo, han snakker om sne, det er de kast, jeg basker. Tag min pik frem og giver hende en vasker. Yeah, så det, du ved, at du ikke er slem. En snemand, det var hans fucking eneste ven. Yeah. Ligesom man tror, det kan blive bedre, så bliver det næsten bedre. Er I klar til at høre vores sidste semifinalist? Yeah, okay. Vi skal lige høre. Til semifinalen er Monte Carlo! Der var stemmerne 3-0. Giv den op for Monte Carlo. Giv den også op for No Flow. Skal lige have publikum endnu en gang. Er I klar til vores første semifinale? Så er klar, publikum. Sådan skal det lyde. Så er det ikke det, man det handler om. Denne gang skal Valde så rappe om noget, som han måske bruger tit. Håber vi alle sammen. Det hedder en tandbørste. En tandbørste. Koster Balthazar. Semifinale, boys. Yo, så det er det jeg fucking gør, man. Jeg er ikke Kasper Christensen, men siger stadig husk lige tandbørste. Jeg er fint nok, det er ikke fordi jeg vil pisse. Her er et spørgsmål, skal man bruge tandbørste, hvis man har givet pis. Jeg fuck det man, jeg tager dig ud fra grunden. Balthazar har god rim, de ligger godt i munden. Jeg er fint nok, det er hvad jeg gør ved mine venner. Jeg klasker på musikken, de kan børste deres tænder. Jeg er fuck, det giver den ned. Fuck på Marius, jeg ved du er fyldt med kaktus og Marius. Hvad skal jeg sige, du er rimelig dum. Ingen vil snappe med dig, du har den klamme mund. Men jo man, der mange andre fisk i havet. Det siger han hver gang, for han får fandme ikke snavet. Jeg faldt mig på Gucci. Alt ud til mund stinker af sushi. Jo, det har jeg fucking fordøjet. Ingen har lyst til at snæve med dig, som en der lige har rådet. Jeg er fint at fandme dem yngre, jeg bæller. Jeg slik et askebær, det vil jeg fandme heller. Giv den op for Balthazar. Stærk og intens første semifinalrunde. Giv den også op for Mr. Mix, når han skal rappe om Kemikalie Ali. Kemikalie Ali. Han er terrorist. Han var Saddam Hussein selv. Styrmand. Yo, Karius og Baktus bor ikke på leje på Hawaii. Nej, de bor til leje i dig. Jeg giver never til at bombe som ham der Kemikalie Ali. Yo, det er sådan det går, jeg ligesom Ali. Og smadrer dig så hårdt verbaldigt. Det der freestyle rap, hvad vil du gøre så? Jeg hælder Kemikalie i din røv, så værsgo. Yo, det er sådan det går. Jeg fucker hans krop og knipper hans spor så hårdt, at hun ætser op. Yes, det er sådan det går. Og yo, jeg falder bare. Og dig man, okay, bitch, jeg så knaller dig. Yes, det er sådan det går. Yo, jeg har den gode ryger. Og jeg døber hans pik i salpetersyre. Yo, jeg er bare væk. Og jeg står og siger, fuck det, jeg er fra en sæk. Yo, det er sådan det går. Fuck det her er god kvali. Han er rimelig nederen, hvad tager Muhammad Ali. Du står bare der og ryster. Yo, du lige ned mig, mig hænger lige så meget som din kærestes bryster. Det går pænt ned, Kemikalie Ali. Og lad os lige ryge den fede, gå, hvad så går. Kemikalie Ali var på banen igen. Det er fandme lige så godt som kvartfinalerne, mand. Hold kæft, hvor er det intens, mand. Og det bliver endnu mere intens, når vi skal høre anden runde for Balthazar. Han skal rappe om en hænkesten. Hænkesten. En hænkesten.
Skal jeg lige vise, hvordan man gør? Jeg tror vist ikke, jeg skal vise, hvordan man gør. Yo, fuck det, han er den største freestyle rapper, han kigger ikke mig i øjnene. Yo, så pas på sig, tager du ud på et grim måde. Hans pinger tigger lige så tyk som min tandtråd. Så hvad skal jeg sige til dig? Jeg ved, at du rigtig gerne vil blive som mig. For alle vil ikke knippe din kaste, hun er en stinker. Når jeg er færdig med at knippe dig bagfra, så vil du hinke. Yo, jeg er rimelig søm, det er ligesom en hinkesten, for han har kun én af dem. Yo, fuck det, danser sig af bryster og holder på begge mine nosser. Yeah, og fuck det, jeg har mange venner. Mohammed Ali kunne ikke komme ud, men så havde bare hænder. Og yo, fuck det, du har et jern på. Mohammed Ali kunne ikke komme ud, men så havde knodjern på. Så fuck det, man, du er fucking grim og for dum til at blive postmand. Jeg finder du ikke stor, og 2700 på postnummer, det er alderen på hans mor. Så jeg skulle være du kan cheate, så kan du slutte væk, og du kan fucking hænge. Yo, fint nok, man, og du skal fucking bøvs, man. Det er et ben, hans rap er gået fucking helt fra snowsen. Oh shit, yeah! Er det og Balthazar var igen som en rigtig mand. Sådan er det. Check. Men vi snakker Henningesten, og det har lidt af på pose, synes jeg selv. Det er trip, trap, træsko. Trip, trap, træsko. Yeah, okay, hvad sker der for den spastik? Hans kastbror, hans pik som tandstik. Yes, det er sådan, vi går ned, jeg er bare god. Hey, han er bare lige trip, trap og træsko. Så kan I sidde dernede og se så godt ud. Men Mr. Mix stikker af med en hotbrud. Hey, yo, man, det er sådan, det går, jeg er Snøvle Hans. Han er klar til en træsko-støvledans. Yes, det er sådan, det går ned, jeg trip-trapper. Alle han får papikaler-trapper med tyk mad til aftensmad. Men Mr. Mix, han er egentlig ligeglad. Okay, yo, det er sådan det går. Jeg flexer bare øjne. Og jo, det er jeg kigger dig ikke, for du er så grim, jeg kan se dig i dine øjne. Yo, man, jeg er det stiveste svin. Hvis jeg kigger på dig, kan jeg sgu ikke lade være med at grine. Yo, for jeg har kørt en god stil. Og Mr. Mix, han er knød med det fristil. Yo, man, jeg er bare god. Han har lånt de der sko. Han normalt går, han bare i træsko. Okay, det er sådan det går. Jeg er rimelig god. Han er nede med det der program med ham, der farmer død. Jo, det er sådan det går. Jeg er rimelig god. Han er med i det der landmand søgerbrud. Yeah, så jo, det er sådan det går. Jeg er frister og forlyster. Jeg er verdens bedste, når jeg høster. Yeah, giv op på Mr. Mix. Yeah. Tredje og sidste runde, Balthazar. Du kan bare spytte det lidt. Balthazar! Jeg er enig med ham i den på. Er vi enige? Yo, fint, man, jeg skulle ret gå med. Jeg er den eneste, der synes, at burde stille træskoene. Ja, fuck det, jeg kan pille dem. Og jeg synes, at du på nok er fucking stille dem. Yo, alle ved, du holder ikke et energy. Er det en halskåde, eller den galle, jeg hurtigt hænder i? Det ved jeg fandme ikke. Men din sidste runde, du fandme godt tage et sving. Yo, fint nok, mand. Jeg gør det, jeg er en fucking forarvelig. Jeg hørte din sidste runde ud for publikum, var du Charlie. Hvad fanden skal jeg rappe om din sol? Og du kunne ikke engang rappe om skøn. Nå, fint nok, men det var en ting, jeg fatter. Han sagde ikke, ville grine af mig. Hvorfor skal han tage den over på latter? Nå, fint nok, men den ting, du ikke fatter. Selv hvis der var posten af dig til sæde, ville den ikke engang grine af dig. Nå, fuck det, mand. Du pikker brug for et fucking patterpas. Og publikum har brug for lattergas. Yeah, så de kan grine af de linjer. Og Balthazar, han vil fandme ikke grine lige. Yeah, fuck det, mand. Yeah, giv op for Balthazar! Vores første semifinale!